best on YouTube! Game om ikke noget det her. Episode 2 af... Hvad det hedder? Ja, nu kan jeg ikke lige huske, hvad det hedder mere. Nå ja. Jurassic Ark. Okay. Nogle ændringer i planen. Vi har simpelthen skiftet server. Så nu er vi på en anden server med nogle rigtig flinke mennesker. Så lad os nu se at komme i gang. Vi er alt for ny, så vi må tage det lidt som det kommer. Det er en fin måde. Nå. Se. Du så skal du installere. Okay. Lige skaffe nogle bær. Jeg elsker bær. På ikke i virkeligheden. Åh ja. Det her spil, det er over alle forventninger, når man kigger på, hvordan tingene er, inden man spiller det. At når man kommer til at spille, så er det overfedt. Jeg tror til at prøve det inden. Så lad mig dømme det at spille, inden man har prøvet det. Sådan vil jeg sige det. Har jeg nogle sten? Nej, jeg har ingen sten. Okay. Lad os banke lidt træ. Ouch, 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 ouch. Kommer med noget wood. Han er wood, ikke? Okay, hvor er der en anden? Yeah! Nemlig, ja. Gør det lunt, før man kan få noget ud af det. Skal vi se. 8. Man har 2 mere. Øv. Og hvis I mangler bare mange sin, så kan jeg få den der ting, jeg gerne vil have. Nej. Ja tak. Så er det vist en sten. Sten, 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 sten. Det er hvad jeg kan anskaffe mig indtil videre. Ikke meget at gøre godt med. Det må så være 6
7, 8, 9. Godt. Hvor er han fra? Jo, vi skal lige have fundet en lille fin sten. Så hakke, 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 hakke. Nemlig ja. Jeg kan få mere det hedder. Jeg får ikke så tit ud af den. Nej! Det er kun det der. Der kom en wood. Ej, hvor dejlig. Jeg skal bruge den der. Og så den der. To. Og tre. Fint. Så. Der er lys over land igen. Jeg vil bare gerne have den sten. Det kan jeg bare ikke. Jo. Se på den der. Nej. Kom nu, jeg kan have den. Okay, den tror jeg ikke det der. Level 1. Okay, hvad har jeg at gå godt med? Ikke noget særligt, den tror jeg ikke. Den er så langsom til det der. Ja, jeg ved godt, jeg er sulten. Jeg ved også godt, jeg har 42 end den nummer 7 der. Jeg kan nok sige til andre. Det er så lidt. What? Men jeg kan simpelthen ikke. Simpelthen ikke noget alt. Ja tak. Jeg er bange for, at der kommer en haj lige om lidt. For jeg så nogen i nærheden her. Trike 18. Men nu er der en mindre og bedre. Det kunne jeg sgu prøve, tror jeg ikke. Vi skulle da nu. Åh nej. Ikke en dilo. Ikke en dilo. Ja tak. Så skal vi have bål. Og så skal vi have ting til at lave hus med. Nå. Det blev ikke så meget igen den her gang.
Jeg vælger lidt af den der Bronto derovre i. Lige at se. For helvede en dillo. Lige fandes dillo der. Ej. Bronto, mand. Hold da gift. De er fandme store. Level 2 Bronto. Så hælder en Twike. Hvor har vi den Twike henne? Det er jo den lille track, jeg har der. Og en lille den store. Siger jeg. Læg dig ned! Læg dig ned! Bronto! Nej! Twike! Læg dig ned!
en god chance for, at jeg kan tæmme den der. Så har jeg en strike, som min første dino. Det ville da være dejligt. Hold op. Vil jeg sige. Skal vi se. Vi er nok lige nødt til at have lidt mere ind. Så går jeg ind op på 250 igen. Det gjorde den sgu også. Fint. Gør det sgu godt i forhold til at den bruger tiden på at sove. Må jeg sige, så spiser den der ok meget. Jeg skal bruge lidt mere wood. Det skaffer vi det så bare lige. Til at gøre det der hele tiden. Sådan. Ja, den er allerede. Næsten en fjerdedel. Åh ja, den har OK meget endnu. Jeg skal bare skaffe nogle flere af de der Nakaberry. Nakoberry, tror jeg nok det er, de hedder. Ja, narkoberry.
Ja. Der er min track. Åh nej, du kan våge på det. Masser af HP nu. Også lidt hide. Jeg tror den klarer sig. Nu skal jeg bare lige have skaffet lidt med til mig. Og have nok mere vand lige nu. Prøv lige at se, hvordan det ser ud under vandet. Helt fantastisk at se. Ja tak. Godt sted til at begynde at skaffe noget mad. Skal jeg da ikke lige for lang tid ned, så jeg dør. Det er for dumt. Ja ja, fjerdedel nåede. Det er kun godt. Hvor er den bedøvet? Jeg er for sovende. Ja tak. Nul tilbage. Okay. Tænker vi bygger den et sted, hvor den er en masse træ. Det er måske... Måske derovre. Ja, derovre. Lige præcis derovre. Perfekt ud. Når jeg har tæmt den der. Drager jeg derovre. Okay. Kør som det skal. Skaffer en masse træ. Fiber fylder rigtig meget. Stenene fylder også noget, og wooden den er endnu lidt den der er værst. Nej, vent. Det er den der wood. Okay, den der wood er værst. Men den der sad.
kommet til noget. Så nu kan jeg ikke løbe mere. Nej, kan ikke løbe. Simpelthen for tung til at kunne det. Vi har 400 fiber, vi har over 100 wood. Jeg tror bare vi går lige så langsomt. Der er ikke så langt derhen. Åh, møj. Okay. Skal vi se... Skønning op. Jeg skal ud for det bære. Men... Simpelthen for tung. Hvad skal jeg smide? Nå, det er wood. Sådan set godt bare smide tingene deroppe. Ja, tændingsprocessen er godt i gang.
Hold den i soveholden. Koste hvad det koste vil. Super.
Ja. Jeg tror ikke, der er lang tid igen. Jeg tror, det går det her. Når det er, at jeg forbygger mig med skal jeg så ind i de der kasser, man kan få, når man kommer i højde. Og så skal... Hvad det hedder? Lidt over halvvejs. Lang vej igen. What a track. Jeg er mega bange for mig. Så. Og så skal vi jo derovre bagefter. Og så synes jeg, at vi klarer en hytte. Først i næste episode. At der bliver lavet et hus. Men jeg tror, der er tæmmer jeg bare lige. Træk. Så går jeg over og gør det bagefter. Det meget godt, synes jeg. Skal vi se, hvor mange har nu fået dem? 8. Det går da meget fint.
Hold op, jeg tror fandme, det var tæt på. Den var smuttet for mig. Ej, for helvede. Okay, kan jeg bare ikke have det. Så var den net igen. God damn it. Hvis ikke kan jeg få sådan igen. Campfire. Ja, du kan godt lade sig gøre. Okay. Så langsomt er den der. Jeg mangler bare lige en sten. Og en sten. Nå. Tak. Der var den ene sten. Så må jeg bare lige søge træ. Hvor er helvede nu af? Ej, hvor er den irriterende. Den forsvinder hele tiden for mig. Upsi. Det går. Jeg vil ikke have fiber med bær. Tak.
For sådan der. Nu er vi næsten færdige med den. Skal jeg ikke? Jeg har en ekabæri. Eller en narkobæri. Bare for at sikre mig at holde den i ro. Så for satan i et. Så vi prøver igen i helvede det der. Så okay, jeg tjener jo. Der er der være. Hvad er det, vi dag nu? Godt. Du det?
Jeg tænker deroppe et eller andet sted. Måske er det et fint hus. Åh, for helvede. Stamina møg. Så går vi herned. Åh nej. Nu skal jeg ned. Ja, min trofaste følgesvend nummer. Kom nu, chump. Skulle du tage at komme med i sted, i stedet for bare at gå så stille og roligt ved med? Love. Det er pænt ord, der kommer på den her server. Lad os sige. Mm-hmm.
Coils. Hvad skal jeg så gøre i stedet? Nu har jeg ikke endnu mere. Nå, skidt pyt. Og det var så episode 2. Se på det her.